en tværvektor til en vektor. For eksempel her har vi vektor A. Den tværvektor finder man ved at dreje den 90 grader i positiv omløbsretning. Så får vi altså vektoren her, der har samme længde selvfølgelig, men er drejet. Og den vektor betegner man som vektor A hat, A's tværvektor. Hvis vi har vektor A med koordinaterne A1, A2, så har tværvektoren koordinaterne minus A2, A1. Der er altså sket det, vi har byttet rundt på dem, og så har vi sat et minus her på første koordinaten. Det kan vi se et eksempel på her, og jeg kan jo så lige tage yderligere et eksempel. Lad os sige, at vi har en vektor V, som har koordinaterne 2,8. Tværvektoren til vektor V, den har så koordinaterne, jeg bytter rundt på dem, så det bliver 8,2. Og så skal jeg sætte et minus foran x-koordinaten. Så den bliver altså minus 8,2.